Godt, Amran. Langt om længe. Vi starter med at definere den variable t, eller parameteren t, og så kommer der en skyder frem. Og hvis man ønsker, at skyderen den kan bevæge sig længere, så højreklikker man, går ned i egenskaber, og så kan man ændre maksværdien til, hvad man nu synes, og minimumværdien, det er lige meget, hvor den står, men vi sætter den på 0. Og tilvæksten, den kan man ændre til 0,001, hvis man har lyst. Man kan også lade være. Nå, så har vi vores skyder der. Så definerer vi faktisk vektorfunktionen, som GeoGebra så godt nok opfatter som et punkt, men det er lige meget. Vi skriver i hvert fald v af t kolon lig, for så husker den, hvad vi foretager os. Og så kommer vektorfunktionen, den er gemt, parentes, t i anden, komma, t opløftet i en halv. Så jeg trykker enter. Så tegner GeoGebra hele kurven, Nu vil jeg gerne have et punkt på kurven, for det skal jeg bruge bagefter. Så jeg siger, punkt A, kolon lig skal være lige med, der kan vi bare igen, så kan vi sige v t, fordi det er kurven. Og så kan man se, at så kommer der et punkt på kurven, og når jeg flytter med parameteren, så flytter A sig, fordi A er lige med VT, og VT afhænger af T. Bum, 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 bum. Og så tøffer den afsted, og det er jo godt. Sådan skal det også være. Ja, det viser kurven, og det viser et punkt på kurven. Men vi skal også have stedvektoren, som udpeger punkterne på kurven. Så jeg siger, den vektor kalder jeg OP. Den afhænger af T. Jeg skriver kolon, jeg skriver lig for at deklarere for GeoGebra, at vi skal have en vektor, som går fra et punkt, som er nemlig origo til netop Amran. Så trykker vi enter. Og så har vi vektoren OP, som jo går fra 0,0 op til A, og da A flytter sig, ja, så kan man jo se, at vektoren flytter sig med. Man skal nu tænke over det i den modsatte rækkefølge. Man skal faktisk tænke, i stedet for at sige, at det er vektoren, der følger med punktet, så skal man tænke over det som, at det er vektoren, der udpeger punktet A. Og når man så gør det en masse gange, udpeger en masse punkter af, jamen så får man kurven. Det er den rækkefølge, man skal tænke det i. Nå, det er jo fint. Så langt, så godt. Ja. Det vi har her, det er jo sådan set fint nok, det der står OP, det er stedvektoren for kurven. Nu vil vi have tilføjet tangentvektoren. Så jeg laver simpelthen en vektor, som bare er punktet V differentieret, altså så V mærke af T. Og så trykker jeg enter, og det der, og så får man helt af, og når man ikke sådan specificerer yderligere, hvor vektoren skal gå fra, så går den fra 0,0. Så det vil sige, at den lille vektor, man ser hernede, det er sådan set en repræsentant for tangentvektoren. Den er bare ikke så illustrativ, når den ligger dernede. Vi vil hellere have en repræsentant for tangentvektoren,
som ligger oppe i punktet A. Jeg kan lige kalde den her, i stedet for U, så kalder jeg den tangentvektor. Så. Godt. Det er tangentvektoren, den ligger bare et dumt sted, så vi gør det, at vi siger, bruger den her vektor fra et punkt, klikker på den, man finder den ved at trykke hernede på det lille hjørne, så kommer der sådan en hel menu frem, og så vælger man den forneden. Og så siger man, den her tangentvektor, jeg kan lige zoome lidt ind, tangentvektoren her, det er for meget. Så, tangentvektoren her, jeg gider ikke den repræsentant. Jeg vil have den repræsentant, der er udgangspunkt i A, fordi så er den mere illustrativ. Så er det fuldkommen den samme vektor, der nu er flyttet derop. Og nu hedder den så U. Jeg vil stadigvæk gerne have den til at hedde tangentvektor. Så det skriver jeg. T-A-N-vektor. Sådan. Og så er der jo ikke nogen grund til at have alt muligt på figuren. Så jeg går herned til den her, som bare var en hjælper, og højreklikker og siger, ja, den gider vi ikke at se mere på. Den ligger der stadigvæk. Det kan man se, den ligger herovre. Man kan få den frem igen, hvis man vil. Ja, men den er inaktiv. Den er bare usynlig. På samme måde gider jeg faktisk ikke lige have, jeg gider ikke lige se A-mærke heroppe, så jeg højreklikker og klikker vis navn væk, så forsvinder A-mærke. Og det samme kan man gøre med A, hvis man har lyst til det. Det kan jeg ikke lige finde ud af, om jeg har lyst til. Så jeg lader den blive. Jeg tror også, jeg fjerner det hjælpepunkt. Og jeg sletter det ikke, fordi så forsvinder hele pyteret, men jeg siger bare, vis objektet. Jeg gider ikke se punktet. Så kan jeg lige flytte teksten tangentvektor hen et mere passende sted. Godt, så giver jeg tangentvektoren, den vil jeg gerne have for en anden farve. Den vil jeg have bliver grøn. Så. Ja. Ja, men så det første man lige kan gøre, det er, så kan man muntre sig med at trække i skyderen, og så kan man se, hvordan stedvektoren peger på punktet A på grafen, eller kurven hedder det, og man kan se, hvordan tangentvektoren følger. Og det ser jo rigtig, rigtig fint ud. Den ligner faktisk, den laver det, den skal, og det skulle den jo også helst ifølge den bagvedliggende matematik. Hvis man har brug for at få koordinater på figuren, jamen, så kan man simpelthen gøre det, at man simpelthen trækker det her ind. Så har vi, hvad koordinaterne er. Og her så står de der. Ja, det er faktisk ret fint. Og det er vel ligesom det. Det var det. Tak skal du have. Det var så lidt. Det var lang af igen. Ja, og så, så siger vi bare